Husk, at du skal nærmest lade starte med at lande lige ved banen derude. Så hvis ikke du bare... Så jeg tror, du kan nå bremsen. Du kan nå bremsen, hvis du når at lande. Det kan også dreje til sidst. Så skal du med, vi skal op og se, hvordan lander den her fælde. Ej, jeg lige jeg skal hurtigt at gå. Vent lige med at lande til sidst. Få den ned i god tid. Vi har lavet den første officielle landing, det er vores nu. Nå, jeg lige har kort dig, jeg ved. Det gør vi også, tror jeg. Vi skal bare holde den her direction. Jeg kan ikke se, hvor du er. Jeg kan kun høre dig. Du sidder ikke over mig. Hvor meget flyver du lige nu? Jeg flyver ind. Jeg er inde i den kløft over. Jeg kan høre jer. Kan du høre os, der? Vi er 3,5 km fra dig. Det er vi sikkert lige hurtigt. Jeg var lige to foran. Så måtte vi jo dernede. Hvor meget larmer den lige? Hurtigt. Jeg kan løbe. 2 kilometer fra. What the fuck? Der er et højere bjerg herhenne. Altså, jeg kan godt filme den, og jeg skal nok love, når jeg er med at skyde nogen. Lander du nu? Ja, det er rigtig meget.
Er det nede på South, eller hvad? Okay, jeg er klar nu, tror jeg. Nægarina! Jeg kan ikke få det til at optage. Jeg skal nok optage, hvis vi ikke... Jeg kan ikke finde game. Jeg kan ikke sige add game. What the hell? Det var lidt for hørt. Bum. Shit. Nu døde du. Nu skal du ikke skyde mig, Malik. Nu skal du ikke skyde mig. Jo, han gør. Ja, han går i gang med at skyde. Det kan jeg godt lide. Jeg når lige at få våbnet frem. Og så falder jeg bare bagover. Jeg ved ikke, om jeg er død. Det tror jeg. Jeg tror, jeg er død. Jeg kan se mig selv. Jeg mister ikke blod eller noget. Jeg tror, at du ikke bare... besvimer. Hvor er det, jeg kan nå at redde dig? Nej, jeg siger ikke ret meget besvimer. Når du ikke skal løbe ned til dig. Jo, det må du... Nej, det tror jeg heller være, fordi så... Vi skyder ikke hinanden. Jeg gider sgu ikke skyde på folk lige nu. Det er for jeg, træt til. Jeg dør nok bare... Hvad hedder det? Jeg kan ikke se dit liv med...